Jeg hedder Barbara Awad, og jeg er kommet til Danmark i 1973 og startede på Hotel Scandinavia 20. august 1973. Og det var slet ikke meningen, at jeg skulle være her. Det var et sommerjob. Men på grund af den der stemning, der var en meget speciel stemning, når du er blandt alle mennesker fra hele verden. Det var ikke løn, det var ikke penge, det var den stemning. Så hvis man har været i dårlig humør af et eller andet grund, så gik man bare en tur gennem lobbyen. Og så har man haft det godt. Straks med det samme. Det er meget vigtigt, at vi møder på arbejde, vi ser andre kolleger, vi går stadigvæk ud på sejlklubben og får en drink om fredag, og vi har det godt. Ja, og det er derfor jeg bliver her, og jeg er her endnu, for jeg kan godt lide at være her.